Jeg kan godt lide at være ude om vinteren. Og jeg kan især godt lide at fiske om vinteren. Men jeg hader at fryse. Jeg har tømt klædeskabet for at vise jer, hvad jeg tager på af tøj for at kunne holde varmen om vinteren. Det er uanset, om du går og fisker på kysten i iskoldt vand, om du er ude at gå i skoven, eller om du skal en tur på vinterfjellet. Uanset om det gælder undertøj eller det isolerende mellemlag om vinteren, er det min erfaring, at der ikke er noget, der slår merinouden. Det har en komfort og nogle varmeregulerende egenskaber, som hverken bomuld eller noget syntetisk materiale nogensinde kommer i nærheden af. Her har jeg selv taget mit allerførste og i øvrigt eneste sæt smartwool undertøj med. Det er 15 år gammelt. Det bliver jeg da også præg af. Jeg har lidt slidhuller, hist og pist. Men det holder endnu. Fungerer ganske upåklageligt. Og det er mit kæreste eje. Jeg bevæger mig ikke udenfor om vinteren langs kysten eller på turene i det fri uden at have det her på. Lag på lag-princippet er noget, vi praktiserer, især om vinteren. For her kan det mellemste lag, altså laget mellem det varme uldundertøj og så den vindtætte jakke eller de vindtætte bukser, hurtigt skiftes afhængig af temperatur eller aktivitetsniveau. Ofte bruger jeg uden på min varme uldundertrøje en god kraftig sweater af ren uld, men allerhelst så bruger jeg faktisk en trøje eller jakke som den her fra Aclima, som er en double wool, som det hedder, med en kraftig uld på ydersiden og så et mesh indvendigt af uld ligeledes, hvor de små lommer i materialet binder store mængder isolerende luft og samtidig giver rigtig god svedtransport. Når det så er rigtig koldt, og det er en sjælden gang nødvendigt, så trækker jeg min vest her på. Det er så fra Woolpower, en tyk, dejlig, ulden vest, som holder torsoen varm. Den kan tages af på ret hurtigt, men den giver fantastisk god varme, hvor der er mest behov for det. Det er frygteligt at fryse om fødderne, og kolde fødder er ofte lige en ødelagt tur. En tyk sok gør det sjældent alene. Så også ved fødderne bruger jeg lag på lag princippet. Og det betyder, at jeg allerinderst har en helt tynd liner eller indersok af merinoul. Den tjener samme formål som undertøjet i øvrigt. Holder det rette mikroklima, sørger for den rigtige komfort og de varmeregulerende egenskaber. Uden på den her indersok har jeg så en mellemkraftig uldsok, sådan til langt det meste brug. Det system her vil også gøre, hvis man vandrer, at de to par sokker nedsætter faktisk friktionen mellem foden og fodtøjet, så man i vid udstrækning undgår vabler og knæsår. Når det så er rigtig koldt, så udskifter jeg den mellemtykke uldsok med en helt kraftig bamse, som for eksempel den her Mountaineering fra Smartwool. Her har jeg ikke prøvet at fryse på fødderne endnu med den her kombination. Omkring halsen så bruger jeg et halsrør eller en buff, som det hedder også, i fin merinoul. Den giver både god varme omkring halsen, men kan altså også trækkes op over hagen og næsen, hvis der er behov for det. Og hovedet holdes varmt med en god, klassisk hue af uld. Det kan være sådan en som den her, men det kan lige så godt være en, som mormor eller farmor har strikket. Bare der er uld i. Som I nok kan høre, så er jeg, selvom jeg lige nu står i en almindelig fleecetrøje, meget, meget glad for uld til krævende vinterbrug. For der er ikke noget, der overgår uld, når det kommer til komfort og varme. Den fine merinoul har nogle helt unikke varmeregulerende egenskaber, det vil sige, at det holder rigtig godt på varmen, når det er koldt, lige så vel som det holder varmen ude på de lunere dage. Desuden har ulden den store fordel, at det giver god varme, selvom det skulle blive lidt fugtigt, lige så vel som det naturlige lanolinindhold i ulden giver materialet en vis selvrensende effekt, så det ikke kommer til at lugte. I Friluftsbladet har vi et meget bredt sortiment af forskellige udbeklædning fra markedets førende leverandører. Lige fra helt tynde indersokker, vandresokker og løbesokker til undertøj, skjorter og svætre. Klik på linket i videobeskrivelsen og se hele vores store udvalg. Tusind tak fordi du så med.